Velkommen til. I denne episode der gennemgår jeg min mentale styrkeprofil, og det er en profil, som jeg typisk laver ved en opstartssamtale, når jeg starter nye samarbejder op med mine atleter. Sådan ser jeg ud, og jeg arbejder til hverdag som mentaltræner, hvor jeg hjælper ambitiøse atleter. Det, der er helt særligt ved den metode, jeg bruger, det er, at den tager udgangspunkt i en forståelse af, hvordan vores hjerne den fungerer. Og fordi jeg gør det, jamen, så er jeg rent faktisk i stand til at kunne hjælpe alle atleter på tværs af sportsgrene. Det handler om at opbygge din mentale styrke, så du kan præstere dit bedste, og i øvrigt kan gøre det stabilt. Det, at dine præstationer er stabile, er ofte en rigtig god indikator på, hvordan det står til med det mentale. Og noget af det, som ingen undgår, det er jo, at når man er i gang med at præstere, jamen, så løber man ind i modgang. Og det er i virkeligheden her, hvor man har brug for sin mentale styrke, det er at evne at kunne vende modgang til medgang. Og det er altså det, som jeg bruger min tid på. Fordi min metode understøtter den måde, hjernen fungerer på, jamen så vil du, når du samarbejder med mig, udvikle dig hurtigere, end du tidligere har gjort. Så kan man sige, hvad er formålet med styrkeprofilen? Jamen, styrkeprofilen det er en kortlægning af dine nuværende mentale styrker, og så også dine udviklingspotentialer. Og den indsigt, den giver dig mulighed for at arbejde målrettet med udvikling af din mentale styrke. Så her er nøgleordet, det er at kunne arbejde målrettet ud fra, hvad du finder vigtigt. Så hvordan det rent faktisk foregår, jamen som sagt en styrkeprofil er noget, jeg laver, og det er noget, vi taler om, og hvad er det så, vi bruger det til? Jamen der er 5 dagsordenspunkter, kan man sige, til samtalen. Det er at få en forståelse for din drivkraft. Altså hvorfor dyrker du den sport, som du gør, og hvad er de sådan dybere liggende drivkræfter bag, at du gør det? Årsagen til det er vigtigt at kende sin drivkraft, det er, at det kan gøre det nemmere, når det er surt, når du løber på modstanden. Det er at have en forståelse af, jamen, hvorfor er det egentlig, du arbejder efter de mål og de ambitioner, som du har. Så derfor kan det gøre arbejdet nemmere at have en forståelse for ens bagvedliggende drivkraft. Det jeg også gerne vil tale med dig om, det er mål og motivation. Altså hvad er det for nogle mål, du har besluttet at arbejde dig efter, og i hvilken grad oplever du dem som realistiske. Det har helt afgørende betydning for din motivation. Man kan ikke dyrke sport på højt niveau, uden at man også en gang imellem løber ind i at være demotiveret. Og der kan man sige, at sker det, jamen, så kan det være meget hensigtsmæssigt lige at tjekke op på, at de mål, man arbejder efter, at de stadigvæk realistiske. Så er der noget omkring holdninger. En af forudsætningerne for at få et udbytte af at samarbejde med mig, det er det her med, at man har nogle holdninger, der understøtter den måde, vores hjerne den fungerer på. Og der er noget af det, jeg tjekker ind. Det er, hvordan står det til med de holdninger, og er der noget, der skal skrues på, for at du kan få et endnu bedre samarbejde med hjernen. Og den korte version, det er, jo bedre vi samarbejder med hjernen, jamen jo hurtigere vil du kunne udvikle dig. Så har det her med at være opmærksom, altså at kunne disponere vores opmærksomhed, en stor betydning for, hvor hurtigt vi kan vende modgang til medgang. Og der har jeg også nogle spørgsmål, der retter sig imod, hvordan har du lært at bruge din opmærksomhed. Og endelig, jamen, så er der nogle kriterier omkring vurdering af din mentale styrke. Og det er jo sådan nogle spørgsmål, som der går fra 1 til 10. Og jeg skal også sige, at det jeg arbejder med, det er, at det er din egen opfattelse. Jeg kan komme med, når jeg har haft en snak med dig, jamen, så kan jeg indikere, at der er nogle områder med noget et udviklingspotentiale, men vurderingen af din mentale styrke, det er noget, som alene er i dine hænder. Det jeg bruger de input til, det er at lave en mental styrkeprofil, og det er et par sider, som der på en måde kan udgøre et referat af vores samtale, men samtidig også for beskrevet dine nuværende mentale styrker og også dine udviklingspotentialer. Nogle vælger herefter at få startet op på at få lavet det, jeg kalder Target Mindset version 1. Men det væsentligste princip for den måde, jeg arbejder på, det er, at det er dig, der har foden på speederen.
Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at det er jo kun dig, der ved, hvad der foregår i dit hoved, og dermed også, det er kun dig, der ved, hvad det er for nogle mentale udfordringer, som du gerne vil arbejde med. Jeg kan mange ting, men tankelæse, det er ikke en af dem, og derfor, jamen, som sagt, jamen, så arbejder jeg med det, som du har brug for at arbejde med. De mentale udfordringer munder altid ud i en snak omkring nogle nye ting, som du skal gøre. Og en af de ting, som jeg er særlig stolt af, det er det her med, jamen, hvad er det helt konkret, du skal gøre næste gang, du støder på modstand eksempelvis, eller modgang, når du præsterer. Jamen, hvordan kan du rent faktisk, hvad er det, du kan gøre i situationen, som der vender modgangen til medgang? Og den dialog, der kommer nogle klare træningsbaner ud, som et supplement til den træning, du i øvrigt laver. Det, der er hele målet med det, vi foretager os, det er at hjælpe dig med at udvikle et winning mindset. Altså, at du har et mindset, som der hele tiden understøtter dig i, at du kan nå de mål, som du har sat dig. Jeg håber, at den her gennemgang, den har givet dig en forståelse for, hvad der foregår, når vi kortlægger en mental styrkeprofil, og i øvrigt, hvad du kan bruge den til. Tak for din opmærksomhed.